I will break you. I will suck the soul out of you. Dystopiske verden, det er en fremtidsverden, hvor det hele det er gået at lave. Det er global opvarmning, så der er klimakatastrofer og mangel på frisk vand og mad og brændstof. Og så alle kæmper om de her få ressourcer, der er. Gyserbrug er bare skide sjovt, og det er fedt, og det nu tager man lige pludselig muligheden for at bare være med selv. Være ham den der grumme psykopat, der springer ud i hovedet på folk. Hej mor, så nåede jeg her til. Ud og fuldstændig ind i folks privatsfære og ikke har nogen hæmning overhovedet. Altså, det er bare... Det er sådan en dunkel side, man får lov at lukke ud. You caused this! I will have my vengeance upon you and you! Vi har først og fremmest skabt et fællesskab, altså en familie, som vi kalder det, dystopia-familien, af folk, der bare elsker at være sammen og om det her. Det her med at skræmme og skabe en god oplevelse for folk. Den her følelse af at være sammen om at skabe noget og have det fedt med hinanden. Ja, så det er bare nogle fantastiske mennesker, vi har samlet igennem årene og bibeholder langt størstedelen af. Så det er bare fedt at mærke den energi, som folk de bringer til bordet. Jeg var i frygtfængslet og kom hjem og fortalte om dem, om oplevelsen. Og så blev mine børn skide misundelige over, at de ikke var med. Så var vi jo nødt til at kontakte dem og få en audition, og så var vi med derfra. Jeg har så vundet vagthold, så jeg kan være i nærheden af børnene, når de så spiller deres skuespil. Skal du bruge mere lort? Ja, lad os fylde op, når yes. Du er i gang. Det er jo bogstaveligt talt lorteposen. Jeg har det mega fedt. Elsker det her. Der er ikke noget bedre end de der store tough guys der, når de næsten bryder grædende sammen. Så det er ret fedt, når det så endelig er. Der er også nogle af dem der, hvis du går helt hen i ansigtet på dem, og så nærmest sætter de sig ned, så starter de med lige at være tough, fordi der er kæresten måske hjemme eller sådan noget, men hvis du så går helt hen i ansigtet på dem, så er det lige før, at de sætter sig ned, fordi de bliver så bange. Hvis jeg ikke havde dystopia, så havde jeg brudt grædende sammen. Jeg tror ikke, jeg ville kunne leve uden at skulle skræmme mennesker. Det er en del af mit liv, som det er, jeg ikke vil kunne være. Jeg tror, vi er oppe på 2-3 dystopia babyer indtil videre. Men rigtig mange kærestepar og også nogen, der er blevet gift. Og det er ret vildt faktisk. Det er mange mennesker, vi berører. Ikke bare de snart 50.000 mennesker, vi har skræmt, men også de 700 frivillige, vi har haft igennem, siden vi startede for 6 år siden af det. Det er ret vildt at tænke på, at noget, der startede som en snak over en kop kaffe om, hey, skal vi ikke lave et eller andet haunted house, er vokset til det her. Do you know who I am? I'm being angry! I'm beautiful! Open! Oh. Open! I am green! I love that one, girl! Yes, you're sitting